I København har Anne lige fået selskab af veninden Christina. De to piger vil til CrossFit for at se, om det er der drømmefyren gemmer sig. Det ser muggent ud og slidt ud, men jeg kan bare se ud af mine øjenkrog, at der er store vægte. Og så må der simpelthen også være nogle store fyre. Nogle store, tatoverede fyre til mig. Første berømmelse af de fyre, der er med på det her CrossFit-hold, det er godt nok bare thumbs down. De er tynde, de har meget skæg, og de er sådan lidt ulet hår og sådan lidt hjemløsagtigt at se på. Så jeg bliver bare mega skuffet. Anne er dog ikke utilfreds med den opmærksomhed, hun selv får i træningslokalet. Kan ikke om røv? Jeg synes, du trykker røven ned før. Jeg kan godt forstå, at træneren han hele tiden vil hen og røre ved min mås, fordi at, jeg er da den lækreste af de piger, der er til det her CrossFit, så jeg bebrejder ham ikke. Efterhånden så synes jeg, at den her træner, han begynder at se en smule sød ud. De andre, de ligner fandme også hættenåle. Jeg synes, det er hyggeligt nok, at han kommer over og hjælper mig og giver mig den opmærksomhed, som jeg gerne vil have. Prinsesse-opmærksomhed, det kan vi godt lide. Han er lige han røre. Han vil bare røre. Ja, han vil. Jeg tror, han er vild med dig. Nej, han vil bare røre. Prøv at se, hvis du bare kommer ind og andet tøj. Så er han da meget sød. Ja, han er fræk nok. Ja. Og der er en af træning. Hvad? En af træning. Ja. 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 Så har han også røre med min mås. Ja. Så er det hårdt. Men pludselig får Anne lige øje på noget, der i den grad generer hendes blik. Hold da, det er så. En røvsnegl, det er, når en fyr han bukker sig ned, og der kommer sådan et stykke herop af røven, som man kan se. Og puha, det er bare, her no-go. Tak for god træning. Det var rigtig godt. Ja. For hårdt. Du var en hård træner. De fyre, der var der, de levede slet ikke op til mine forventninger. Altså, det var virkelig Åle land, vi var kommet til. Åle CrossFit land.